Rune Klan ved man måske ikke, er faktisk en af Danmarks bedste, og faktisk også en af verdens bedste tryllekunstnere. Og der siger jeg ikke for meget her, Rune. På nogle områder er du nogle af en af verdens bedste tryllekunstnere. Det er jo et meget ledet spørgsmål. På, jeg du behøver sikkert sige, at jeg kan blande mig med nogle af verdens bedste tryllere. Det kan jeg godt. Og det, du ved, det er jo meget subjektivt, hvem der er den bedste. Og især når man snakker om sådan noget, som ikke er ligesom til at proppe ind i et schema og sige, der har du den bedste tid og så og så mange mål. Så, men jeg har sådan kan sidde med ved bordet. Så man siger, du skal ikke være så beskeden. Og grunden til, at det er jo en historie, jeg godt vil hive ud af dig, som er en historie om, at du har lavet et trick, som en eller anden tryllekunstner så har ringet og spurgt, om man måtte bruge, ikke? Jo. Jo, det måtte man. Han hedder Rick Merrill. Jeg har lavet sådan et meget, meget simpelt mønttrick, som består af en mønt og en kuglepen, og så kan det lidt af hvert. Og så ringede han og spurgte, om han ville lege med det, og det sagde jeg ja til, for han var en skidesøde fyr. Og så har han taget det længt og videre og gjort det 1000 gange vildere. Ja, han er faktisk blevet verdensmester med dit trick. Han blev sgu verdensmester. Det var ret vildt. Du stillede ikke selv op i det der verdensmesterskab? Nej, og det skal ikke lyde som en dårlig undskyldning, men verdensmesterskab i trylleri er noget lidt mærkeligt noget. Fordi man dyster i... folk, der griner, som om, at jeg er bare ikke med, fordi det er ikke lige mig. men det er, man dyster i... Man har 7-8 minutter, eller 8 minutter, tror jeg. Og så skaber man det her 8 minutters trylleri til at snyde tryllere. Og den lille 8 minutters act kan ikke rigtig blive brugt så mange andre steder. Det kan godt være, den kan i nogle tilfælde. Men generelt er det bare sådan, gå ind og imponere tryllere med nogle ting, de ikke har set før. Så det er ikke så virkelighedsnært. Okay. Vil du kunne trylle med noget af det her? Intet. Nej. Det er jeg glad for, at du siger. Intet af det her. Fordi min næste spørgsmål er, det er ikke nogen hemmelighed, at vi har kendt hinanden i mange år. Og jeg kan huske en gang for 10 år siden til en eller anden fest, hvor vi stod, så stod vi i et eller andet køkken, og så stod du med tændstikker og kaniner. Nej, det gjorde du ikke, men tændstikker og mønter og Ole, ikke? Og alle kom sådan hen, og lige træk med, jeg stod og selv. Kan du ikke trylle noget mere, trylle noget mere, trylle noget mere, ikke? Mm. Er det ikke pisse irriterende, at folk er der til at trylle hele tiden? Det er sgu da sindssygt irriterende. Jo, det kan det godt være. Okay, gider du så ikke at trylle med den der? Kan du ikke et eller andet? Nej. Er der nogen, der har en mønt? Oi. Ja, og så? Rune, jeg skal have dig til at...